velkommen til alle sammen. Langenstien er gået hen og blevet en naturinstitution. Helt ud i naturen. Og det er det, vi fejrer i dag. Helt ud i skov og krat. Helt ud til stranden. Vores børnehaver er begyndt at bruge uderummet mere aktivt. Og også vores vuggestuer især er kommet med. Det er mig, den mindste bukkepose. Og dermed give børnene oplevelsen af årstidsskiften, af vejretsskiften. Alle de påvirkninger, man nu får, når man er i naturen. Børnene de lærer at forstå, hvad er det, jeg kan få ud af naturen ved at være i den. Og jo mere man er der, jo mere finder man på leje. Jeg vil lige prøve at se, om jeg ikke kan få snegle til at kvikke en lille smule op her. De får en fornemmelse for bæredygtighed på en helt anden måde, end andre børn måske får. Se, den kan se mig måske. Naturen bliver ved med at rumme nye overraskelser hele tiden, som man kan gå på opdagelse i, fordi naturen er hele tiden omskiftelig. Det er mig. Jeg tror ikke, vi skal have lidt længere i. Naturen er så umiddelbar og så spændende for mange børn, at man får lyst til at spørge. Og når man får lyst til at spørge, så får man også en masse svar, så får man noget dialog, og derved er det også bare enormt sprogstimulerende at opholde sig ude. I år har vi også etableret et naturlæringscenter, hvor vi har fået eksotiske dyr ind. Men nu kan vi supplere den oplevelse ude i den danske natur med vores eksotiske dyrestald inde i Naturcenteret. Kan man prøve højre ved den? Det må man gerne. Kan den kun lide mennesker? Og det er meget nemmere at se, hvordan de lever. Hvor er den sode? Den er her. Jeg får ondt i min mave. Det må man altså ikke give til orme. Nej, det må man i hvert fald ikke. Det må tage det hen til os. Jeg skal skænke dig en kop. Så du kommer på en myrenumse. Hernede er der nogle dejlige store myrer. Og dem tager man jo op og niver numsen af. Så spiser man den der lille bagende. Det smager ikke dårligt, vel? Det er ikke så tosset nemlig. Nej, Det smager lidt af citron. til dessert kan du tage en melorm. Var det noget? Okay. Og så tæller vi til 20. 1. Vi presser æbler nu her. Så fjerner vi den i små stykker. Så ryster du bare indtil det bliver til smør. Sådan, nu sker der noget. Hvad smager det af, Sylvester? Æble. Ja. Så holder man godt fast. Når vi kommer hen til bakken, så skal du bare se løjer. Man er jo begyndt at udveksle natur på tværs af afdelingerne. Vuggestuerne udveksler jo. Og der kommer lige et naturtog her. Vi har i løbet af en årrække opkvalificeret os selv, så de medarbejdere, der bliver ansat, de har specifik naturinteresse. Når det bliver vinter, så gemmer den sig nede i en hule, og så ligger den og spiser dens hale. Det ser rigtig godt ud. Sådan, der fik den et øje. Afslutningen på selve dagen. En fantastisk dag.